Jeg hedder Simon Kollerup, og jeg er den nye lokale folketingskandidat for Socialdemokraterne her i Thy og på Mors. Jeg er gået ind i politik, fordi jeg tror på et samfund, hvor fællesskabet står stærkt. Jeg er gået ind i politik, fordi jeg vil skabe et samfund, hvor vi alle sammen har lige muligheder, uanset hvilken baggrund vi har, uanset hvilket køn vi har, uanset hvilken hudfarve vi har, uanset hvilken indkomst vi har, men også uanset hvilken del af landet vi kommer fra. Når jeg ser på Danmark igennem de sidste år, så mener jeg, at Danmark er blevet mere skævt. Og det mener jeg ikke er retfærdigt. Derfor har vi brug for politikere, der kæmper for at gøre det skæve Danmark lige igen. Det vil jeg gøre. Jeg arbejder for, at vi får gang i væksten i områder som vores. Blandt andet ved, at vi får fremrykket offentlige investeringer, så vi får renoveret de skoler, der alligevel skal renoveres. Det giver arbejdspladser. Og for at vi får hentet den investering hjem til Hanstholm Havn, der kan sætte gang i massevis af nye, spændende produktionsarbejdspladser i Hanstholm og hele vores område. Vores område har brug for at blive hørt i Folketinget. Det kræver, at vi har en lokal kandidat, der tør og kan og vil tale vores sag i Folketinget. Sådan en kandidat er jeg. For jeg er født her i Lille Strand, og jeg bor i Thisted. Og jeg har min forankring i det her lokalområde, det her, jeg kommer fra. Så hvis du overvejer at stemme socialdemokratisk den 15. september, så overvejer at stemme på en lokal kandidat, der kan tale vores sag i Folketinget. Rigtig godt valg.